Velkommen til Spørg om Tro. Det spørgsmål, vi har i det her afsnit, er et meget stort spørgsmål. Og centralt, hvad er Bibelens røde tråd? Det handler jo om, hvad der er Bibelens grundlæggende budskab. Og jeg har, for at hjælpe mig og os på vej, så har jeg lavet et forarbejde på tavlen her bagved, hvor jeg har tegnet en hovedlinje, som er hovedlinjen i verdenshistorien. Det er hovedlinjen i bibelshistorien. Og det er også hovedlinjen igennem de 66 bøger i Bibelen, på den måde, at Bibelens første bog er Første Mosebog, og den begynder jo netop med at tale om menneskets liv i paradis, hvortil vi først var skabt. Og så hører vi om syndefaldet, da vi vender os fra Gud, kaster os i armene på vores dødsfjende, vores modstander, Guds modstander. Og så slutter Bibelen med den 66. 20. bog, Johannes Åbenbaring, og i den bog hører vi rigtig meget om verdenshistoriens afslutning. Verdenshistorien bevæger sig frem mod et punkt, hvor den slutter her på jorden med dommedag. Dommedag for mig og dommedag for dig. Og hvor at der er to mulige udgange til evig frelse i paradis, evig død i fortabelsen, og det er virkelighed. Det er Bibelens hovedlinje, og denne hovedlinje indebærer jo, at der ret beset kun er én ting, vi ved om vores fremtid. Jeg indtaler det her en mandag eftermiddag, og jeg har planer for i aften. Ret beset ved jeg ikke, om jeg når frem til det. Vi går og lægger planer, og det er godt nok. Men der er dybest set kun én ting, vi ved med absolut sikkerhed om vores fremtid. Det minder Bibelen os om. Det er, at vi skal møde Gud. Der bliver en dag, hvor det bliver stille. Mit navn bliver råbt op. Jeg skal møde Gud. Og der er det dette her, der afgøres for mig. Og den dag vil Gud ikke længere tale til omvendelse. Det han kommer med, det er afgørelsen for evighed. Og er det den dag en afgørelse til fortabelse, så er det ikke et kald til omvendelse. Så er det virkeligheden og sandheden om min evighed. Omvendt. Det store håb er, at Gud på den dag vil kalde mig til sig blandt de frelste og åbne døren for mig til evig herlighed på den nye jord. Det er hovedlinjen i Bibelen. Det man så kan overveje for at forstå, hvad der er helt specielt ved Bibelens budskab, så kan man jo overveje, hvad er der i det her, som en jøde eller en muslim vil være uenig i? Er der noget i dette her, som en jøde, rettroende jøde, en rettroende muslim vil afvise? Det er der sådan set ikke. Det her er fælles gods, fælles tro for jøder, muslimer, kristne. Vi møder ikke det specielt kristne i denne her linje. Vi kommer tættere på det, hvis vi taler om, hvad der skal ske på dommens dag. For hvad siger jøden og muslimen om, hvad der skal ske på dommens dag? I al enkelhed kan det illustreres på denne måde. Jøden og muslimen er enige om, at på dommens dag, så skal vort liv prøves. De ser frem til en vægtskål. Vores gerninger, vort liv skal prøves. Og det, som er afgørende, det er den dag, at det gode i vort liv vejer tungere end det dårlige. Derfor har jøden og muslimen, så sandt de er rettroende, grund til at se frem til dommens dag med bæven og uro. For de vil det gode i deres liv veje tungere end det dårlige. Det er simpelthen afgørende for, hvad Guds dom over dem bliver. Hvad siger Bibelen om dommens dag? Faktisk kan man med en vis ret sige, at Bibelen følger det her og siger, møder du frem på dommens dag uden Jesus, så er det her virkeligheden for dig. Sådan beskriver
Paulus, det er blandt andet i Romerbrevet kapitel 4. Møder du frem alene på dommens dag, så vil dit liv blive prøvet netop sådan her. Og det bliver forfærdeligt. Det bliver langt mere forfærdeligt, end vi umiddelbart forestiller os det. Og langt mere forfærdeligt, end nogen jøde og muslim vil tale om det. Og her adskiller Bibelens budskab sig fra det, du møder hos jøder og muslimer. For det, som er det første særpræg ved Bibelen, det er, at Bibelen skærer utrolig dybt, når Bibelen afslører, hvordan det egentlig står til med os. Bare et enkelt vers fra Romerbrevet kapitel 3. Her taler Paulus om alle mennesker og siger om dig og mig, om alle mennesker. De er alle kommet på afveje. Alle er fordærvede. Ingen gør godt, ikke en eneste. Hvad vil det sige at være fordærvet? Det vil sige at være rådden. Det som Paulus afslører for os her, og Gud gennem sin apostel, det er, at der råder en rådenskab i vores hjerter. Synden beskrives her som en rådenskab, som spreder sig til alt i vores liv og rører ved alt i vores liv. En dybt liggende selviskhed, en dybt liggende vantro, modvilje mod Gud i vores hjerter. Og den er med i alt. Sådan er det med det, der er rådent. Det spreder sig til alt. Jeg skulle lave en æggekage for ikke så længe siden, og stod derhjemme og slog de her 10 æg ud i en skål, det ene efter det andet. Da jeg når til det 10. æg og smider det ned, så ser jeg, at det er helt mørkegrønt af rådenskab. Og så kan jeg tage hele skålen, alle æggene, og smide dem ud. Fordi dette ene rådne æg, det spreder sig til at ødelægge alt det andet. Det er sådan det billede, Paulus bruger om vores hjerters synd og selviskhed. I mit hjerte, så er der en syndighed og en selviskhed, som er med i alt. Mine bedste handlinger. Hvad er det bedste, man kan forestille sig? Kan man forestille sig noget smukkere end at ligge på knæ, som vi gør det her, når vi holder lærermøder på LMH? Så knæler vi, og så beder vi. Og kommer du ind og ser mig ligge der med de andre lærere på knæ og bede, så tror jeg, det ser fromt ud. Og du kan også høre mig bede, og jeg tror, det kan lyde fromt. Men jeg har aldrig kunnet bede en bøn på knæ på lærerværelset her på NMH, uden at tænke på, hvad de andre tænker om mig og min bøn. Og når det lykkes mig at bede en varm bøn, hvor ordene flyder, og det virker oprigtigt og dybt, og det tror jeg også langt på vej det kan være, så kan det alligevel aldrig være uden mine tanker om, det var en god bøn. Jeg er glad for, at de andre hørte den. De får et godt indtryk af mig nu gennem denne bøn. Og sådan er det i alt i mit liv. Hvad betyder det? Det betyder i bibelsk lys, og det er her Bibelen skærer utroligt dybt. I mit liv kommer der aldrig til at ligge én ting her. Ikke én ting. Hvad var det, Paulus sagde? Alle er fordærvet. Ingen gør godt. Ikke en eneste. For selv den bedste handling er indefra ødelagt af min synd. Så selv når jeg gør det bedste i mit liv, så bliver det lagt her. Så alt i mit liv ligger her. Og jo længere jeg lever, jo mere kommer der bare til at ligge her. Jeg forøger kun min skyld dag for dag. Og derfor er det forfærdeligt for mig at se frem til dommens dag uden en frelser. Og her er det helt enestående, ved Bibelen kommer ind. Det er vidunderligt. Der er en Gud, som elsker os, selvom det er sandheden om os, at alt i vores liv ligger her. Han elsker syndere, og han har sendt sin søn til verden, vores levende Gud, for at frelse sådan nogen som dig og mig. Og her er det, at det helt enestående ved Bibelen kommer ind. At Bibelen fortæller os, at midt i verdenshistorien, så er der én ting, der gør bogstaveligt talt en verden og en evighed til forskel, og det er, at Gud har sendt sin søn til verden for at frelse verden. Hvad har han gjort, Jesus? Jamen, vi kan tage udgangspunkt i modellen her. Han kommer til verden,
Og han lever det liv, du og jeg skulle have levet. Og det er kun godt. Alt det, der ligger her. Alt det i Jesu liv ligger her. Han taler ikke løgn, siger Peter i sit første brev, og han gør ikke ondt. Alt i hans liv er godt. Alt i Jesu liv ligger her. Men det, der så sker, da Jesus går til korset, det er det vidunderlige bytte. Alt min synd bliver hans, da han går til korset. Og så giver han mig alt sit. Min synd bliver hans, og han bærer den på sit legeme op på korset. Han modtager den fulde og evige straf, og så er synden væk. Han tager mit, og så giver han mig sit. Og så gælder Jesu liv her som mit liv, og jeg kan fryde mig ved at se frem til dommens dag, for der skal jeg se det. Der skal jeg se virkeligheden. Der ligger for mig intet her, men der ligger alt her. Og det gør der af en eneste grund, for Jesus skyld. Har jeg ham, så kan jeg se dommens dag i møde med frimodighed. Jeg ser ikke længere frem til en vægtskål, der skal prøve mig. Jeg ser frem til en frelser, som står der og gælder for mig. Og hele Bibelen har et mål for øje, siger Hebræerbrevets forfatter i kapitel 10. Og det er, at Gud vil lede os til at have frimodighed på dommens dag. Så når mit navn råbes op, så kan jeg træde frem med frimodighed, for jeg ved, at jeg er frelst. For der er en, som har levet det rene og gode liv for mig, og hans liv er mit, og han har taget al min synd fra mig. Og han hedder Jesus, og jeg er frelst ved ham. Det er Bibelens røde tråd. Således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men at have evigt liv. Han gør forskellen. Hvad er forskellen på kristne og ikke kristne? Det er ikke noget hos os. Det er Jesus. På dommens dag skal der på Guds højre side stå tomhændede syndere, og på Guds venstre side tomhændede syndere. Men dem på Guds højre side, de har Jesus. Han er forskellen. Hvad er det, der gør mig til en kristen? Det er ham, at jeg har ham. Og Bibelens røde tråd er, at den vil lede mig til Jesus.